Ja. Hold den her. Den er i gang med at filme. Nå, fedt nok. Så filmer vi. Den filmer nu. Den er. Og så Barbie! Ja, goddag, det er Jens Stenhøj fra Gavefæn. Jeg har nogle gavekort, jeg gerne vil sælge dig. Vi servicerer Stenerlejen. Og hvem er det mere? DFDS. Bowling Center Danmark, eller? Det var røven, Jens, for helvede, du snakker da lort, mand. Jeg har haft dem, jeg aldrig hørt noget sådan pis, mand. Hvad fanden er der med det der? Sons of bitches! Jeg er på lækker med det der, jeg skal også i... Ej, jeg kan mand, du kan kraftedeme for langt ud, mand. Hvad fanden er det med dig, mand? Vand, du savner fuldstændig. Hallo, skal du have nogle gavekort, eller hvad? Og det så er det kraftedeme nu. Vi har... Prøv lige at komme med salgspitchen igen. Du kan kraftedeme ikke få noget med, du kan ikke få noget skidt, mand. Hvad fanden er der gang i, mand? Så fuck dig til dig, mand. Du kraftedeme så langt ud, mand. Ej, kamera på standby, men fortsæt. Den er på standby. Nu holder du kraftedeme din kæft, Jakob, ellers så smadrer dig, mand. Hold da kæft. Hvad fanden er det, du laver? Hvad fanden snakker jeg? Det er ikke godt nok, det der. Hvad? Ja, det kommer det. Du skal jo suge noget mere. Det der, det er en. Den skal tages i. Okay. Den skal du ikke køre den. Su. Hvad? Det gør jeg da. Lad nu mig. Så tager du det hele. Okay. Su for helvede. Nej. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Det skal bare helt hurtigt. Michael, din fucking idiot, mand. Du forstår ikke. Her for satan da. Ja, det er Mikkel fra Gavefæn. Fortsæt nu for helvede nok, ja. Det er jo slut. Det er slut. Kom med, Jeg ved ikke, hvem der er hvis. Det var første gang. Ja, det var det. Men jeg tror, vi så